velkommen til endnu en episode af Forrest i Feltet. I en uge, hvor vi skal snakke vis mig, hvad du kan, har jeg lyst til at sige. Jamen, vis mig Elisabeth, der var rimelig suveræne her i weekenden, så skal vi snakke en overraskelse i PostNord Danmark Rundt, og så lidt quickstep intriger til at krydre det hele med til sidst. Og lad os da bare springe ud i det. Ja, vis mig Elisabeth, de var nemlig brandvarme her i weekenden, og det viste de i særdeleshed i omloop Het Nieuwsblad og Køren Bruxelles kørende. Ja, for det skal ikke være løgn, ja, så var Jonas Vingegaard jo altså også i hopla, det viste han vist tydeligt. Jan Tratnik, han åbnede det hele med at vinde omloop Het Nieuwsblad, og det var jo ellers ikke lige oplagt, at det var Tratnik, der skulle gå hen og vinde. Ja, jeg er ret glad for det, fordi han endte faktisk på mit managerhold inden. Men Tratnik, han lå jo her bakket af på de andre hold, mens Christoph Laporte og Mathieu Jürgensen og Wout van Aert, de kunne ligge ude foran i den her trio, men det hele det blev endt altså med at blive samlet til sidst, og så kunne den snu slovener Jan Tratnik altså køre væk til sidst og tage det hele. Og det var der også til stor jubel og glæde for de andre Jumbo-Visma, eller undskyld, Visma Elisabeth-ryttere, blandt andet van Aert, der vandt spurten om tredjepladsen til sidst. Ja, og så gjorde de det simpelthen også i kvindernes løb, hvor Marianne Foss, hun tog det hele foran snuden på SD Works og Lotte Kopp Hecki. Og mens alt det her det foregik, ja, så var Jonas Vingegaard jo altså suveræn, dominerende i O Gran Camino, hvor han ender med at vinde det hele samlet efter i dag. Det kom måske ikke som den store overraskelse, men det var altså gode navne, der var med i denne udgave. Matche Jonas, det kunne de bare ikke. Ja, og så blev det også til van Aert sejr i Køren Bruxelles kørende, hvor han kom hjem i en vindergruppe og altså vandt til sidst, hvor han blandt andet spurtede foran Øyer Lascano. Og det betyder nu, at Visma Elisabeth, de er kommet lidt tættere på UAE på pointlisten. Men UAE, de er altså stadigvæk suverænt i spidsen med 2329 point. Mens Visma efter i dag er på sølle, det er vist lidt hårdt sagt, 1744 point. UAE, der allerede har 10 sejre i den her sæson, ja, de er altså lige det foran Visma, som kun har, siger jeg i anførselstegn, 9 sejre. Men der kan der altså noget blive lavet om på, hvis de fortsætter den her vilde form i de store løb, som de har gjort indtil videre. Visma, de har godt nok været dominerende og imponerende, det må man bare sige. Så skal vi også til en PostNord Danmark rundt nyhed. Ja, det er altså ikke nu, det skal køres rundt omkring i Danmark, men for nyligt der kom det frem, at der er en stor overraskelse til den her præsentation. Og min kollega Julian Suhr, han var med til præsentationen, og han kan fortælle lidt om, hvad den her overraskelse den gik ud på. Lad os lige høre, hvad han har at sige. Julian Suhr, der var jo præsentation af PostNord Danmark rundt ruten i tirsdags, og de havde reklameret med på forhånd, DCU og PostNord Danmark rundt organisationen bag, at der var en stor overraskelse til den her præsentation. Kan du ikke lige prøve at gøre os lidt klogere på, hvad den overraskelse den indebar? Jo, jeg var til pressemøde her tirsdag, og der var arrangørerne og Jens Kassler, der er sportslig ansvarlig, han var meget glad for at præsentere at løbet starter med et holdløb i år. Det var allerede kendt, at det skulle være i Holstebro, men det bliver altså 13,7 km langt holdløb, der skal starte og snurre Danmark rundt næste år, eller i år. Og det er første gang nogensinde, at der er en holdtidskørsel med på snurre Danmark rundt, så det bliver selvfølgelig interessant at se. Det bliver også meget interessant at se, fordi det bliver rytternes individuelle tider, der bliver taget. Det er altså ikke fjerdemands tid, som vi kender det fra holdløb, men det er den individuelle tid. Og det sagde Jens Kassler også, at det bliver meget interessant at se de forskellige taktikker, som holdene kører med. Er der en, der er meget stærkere end de andre og kan køre væk? Eller at jeg spurgte ham også ind til, hvordan er det ikke bare hurtigere at køre som et hold helt til stregen? Men han sagde, det kan sagtens være, at holdene kommer til at gøre det, og så er det sådan, det er. Det bliver spændende at se i hvert fald. Ja, så de kan simpelthen lancere en, deres klassementsmand, eller de kan vælge at køre i mål som hold. Det er op til dem selv. Men en ting er det her holdløb. Hvad med de andre etapper? Hvad byder det?
Ja, men altså på efter der i Holstebro, så skal de ud på Vejle-etappen på anden etape, som den starter jo i Ringkøbing. Men ja, det er 230 km sådan i lidt bakket terræn ind mod Vejle. Hvor vinder men EM når de i kommer ind, det er cross? selvfølgelig inde på, inde i Vejle, inde på omgangen i Vejle, det er startet, det plejer at være. Og Det vi skal lægger man ud lande med op det ad Christian Winthers vej i år, som dansk-luxembourgske er en meget kontinentale. stærk stigning med over 16%. Men så er det den traditionelle 11 km omgang, vi kender ind i Vejle med, med Koldingvej og, og selvfølgelig Kidesvej, som de skal over tre gange og, og slutte på toppen af den. Så har vi tredje etape, der skal de lidt, ned, lidt længere sydpå, ned mod, skal de køre fra Kolding til Haderslev. Det kan også blive en interessant etape, de slutter på, det, på en bakke ind i Haderslev. De skal køre den samme omgang, som vi så i Tour of Scandinavia sidste år, hvor Cecilie Uttrup, hun kørte. Sidste omgang og vandt på den sidste kurs. Skete noget interessant der, men jeg tror ikke, det kommer til at give de store tidsforskelle i forhold til placementet. Så skal de på fjerde etape, der er de taget til Sjælland, hvor de skal starte ned i Stor Hedinge og køre op igennem Midtjylland og kommer til Holbæk, hvor de også skal slutte ind på nogle omgange. Der er en lille brostenstigning inde i Holbæk, som de skal køre, men de slutter ned på havnen, og jeg gætter også på, at det bliver en, et sprintopgør her i Holbæk. Og så sidste etape, det bliver en, formentlig også en, en ren masse spurt. Det er fra Roskilde til Bagsvær. De skal slutte ind på den samme omgang, som vi så i, i Bagsvær sidste år, sådan en 5 km rundstrækning, hvor de slutter på Bagsvær Hovedgade. Der var rigtig, rigtig mange mennesker her sidste år, så det bliver interessant at se, om der er noget lige så mange op i år. Og hvad så med de hold, der stiller op? Hvem kan vi forvente at se? Ja, men der sidste år havde vi jo 5 World Tour hold, men der kommer kun 2 i år. Det er DSM og Alpecin, som hver især har en dansker på holdet. Det er Tobias Lund hos DSM og, og Søren Krag hos Alpecin. Jeg snakkede også med Hans Kessler omkring det her med, at der er, der er en del færre World Tour hold, end der, end der plejer at være. Og han forklarede, at det simpelthen et ekstremt presset program, der er i den periode. Der er både Polen rundt, der er Vueltaen selvfølgelig, og så der er OL nogle få uger forinden. Så der er rigtig mange World Tour hold, der har valgt eller fravalgt på Stor Danmark rundt, simpelthen fordi deres program er så presset. Men så kommer vi selvfølgelig til at se nogle af pro turholdene også, eller pro teamsene. Lotto Destiny kommer, Uno X kommer, med formentlig, eller forhåbentlig med Magnus Kort, som blev sidste års nummer 3. Og så er selvfølgelig, de, der er en del flere pro-teams, der også Tudor, der kommer med et par danskere på holdet formentlig. Og så har vi også de danske kontinentalhold, og vi har Little Tricks udviklingshold, hvor der nok også kommer til at være nogle danskere på holdet. Og så er selvfølgelig det danske, ja, hvad hedder det? Det hedder PostNord-landsholdet, tror jeg, de kalder det. Hvor vi måske kan se en eller to store danske ryttere på holdet, men det bliver, det bliver spændende at se, hvem de udtager der. Julian Sur, tak fordi du gør os lidt klogere på PostNord Danmark Rundt. Så skal vi slutligt til en historie om Julian Alaphilippe. Ja, han er jo en yderst elegant rytter, mener jeg, på cyklen, og kan lave de her vilde, vilde soloridt, hvor han enten eksploderer eller ender med at komme til stregen. Men han er altså ikke i den forstand, den form, som han har været. Det må han nok erkende, og Patrick Lefebvre har jo altså tidligere holdmanager på Quickstep ikke været helt glad for ham, i hvert fald ikke i forhold til de resultater, han leverer. Og han er altså ikke kendt for at være bange for at tage bladet fra munden, Patrick Lefebvre. Men han har altså også været ude med riven igen i den her omgang, og det er blevet, ja, hvad skal man sige, mere eller mindre personligt i hans kommentarer. Han siger blandt andet, at Julian Alaphilippe er en god fyr, men efter han underskrev sin megakontrakt, så præsterede han ikke længere. Når du bliver ældre, skal du passe mere på, du skal træne hårdere, og du kan ikke kaste håndklædet i ringen, har han blandt andet sagt til Humo, et medie. Og du sidder nok og tænker, okay, hvad var der så slemt ved det? Jamen det er faktisk heller ikke i det citat, at vi skal finde det slemme, fordi han uddyber nemlig i det her interview og siger,
For mange fester, for meget alkohol. Julian er for alvor tryllebundet af sin kone, Marion Rouge, som måske for meget. Julian er en ung hund og fuld af energi. Man bør lade ham gå i haven i ny og næ, og du må også sige, hertil og ikke længere. Der er stadig en dårlig dreng inde i ham. Og det har altså ikke været et citat, der har faldet i særlig god jord. Marion Rouge, som jeg altså er, Alaphilippes partner, de har også en søn sammen. Og hvis du synes, hendes navn virker bekendt, så er det altså hende, der er løbsdirektør for kvindernes Tour de France. Og ja, den faldt sjovt nok ikke i ret god jord hos hende. Hun var også tidligere ude, eller efterfølgende hedder det, og viste sin frustration over det her citat fra Lefebvre, og lad os lige prøve at høre, hvad hun havde at sige til det. Uanset hvad, herr Lefebvre føler over for mig, er det uacceptabelt at angribe vores privatliv, som han gør. Så nej, jeg drikker aldrig alkohol. Jeg siger dig, jeg vil under ingen omstændigheder tillade dig at tale om mit privatliv. Lad du være med at tale vilkårligt og vise mere respekt og klasse. Det har du altså lavet i et opslag på X. Og de her intriger, det skal altså blive spændende at se, hvad det får af konsekvenser for det samarbejde. Julian Philippe, der jo altså kører den her weekend i belgiske åbningsweekend, og var altså nede og ligge i asfalten. Det var ikke det sjoveste løb for hans vedkommende. Men der har jo altså været de her gnidninger tidligere, og Julian Alaphilippe er jo også den her lidt flagrende type, så det skal blive spændende at se, om det kommer til at blive, om der kommer til at være et efterspil der. Nogle vil måske også mene, at Lefebvre bare siger noget, og at han godt ved det, Alaphilippe, men det får vi altså se, hvad der sker der på sigt. Det var alt, hvad vi havde på programmet for denne omgang forrest i feltet. Men frygt dig, der kommer mere indhold i løbet af ugen, og hvis du allerede er begyndt at høre sofacykling, ja, så kan du jo passende lige give det en chance, hvor Søren og Lasse vender, hvordan det er at se cykelløb fra sofaen, ja, ligesom vi altså alle sammen gør det. Og så synes jeg da også, at du skal gå ind og læse mit interview med kulturministeren, der ikke rigtig kan forholde sig til den her kritik, der har været af VM-ruten i København. Han mener i hvert fald, at det er på en falsk præmis, og han har ikke fået nogen breve. Det er et meget interessant interview, synes jeg selv, så det kan du passende gå ind og læse. Indtil vi lyttes ved igen, så må du have det rigtig, rigtig dejligt. Den her episode, den er produceret af mig, Jeppe Peschardt Assenholt. Vi lyttes ved. Hej.